Det er helligdag. Alle andre mennesker holder fri i dag. Det gør jeg ikke. Hvorfor gør jeg ikke det? Kan man spørge sig selv. Det spørger jeg også mig selv om nogle gange. Hvorfor er det nødvendigt? Vil det ikke gøre dig gladere at bruge noget tid sammen med din kæreste, sammen med dine venner, sammen med din familie? Og det ville det måske lige nu og her. Men jeg tænker på lang sigt. Når jeg tænker på at gøre mig selv glad og lykkelig, så tænker jeg på lang sigt. Så tænker jeg på resten af livet. Hvordan kan jeg blive glad resten af livet? Det kan jeg ved at skabe mig en tilværelse, som gør mig glad. Hvor det, jeg laver hver dag, gør mig glad. Ved at jeg kan stå op og lave noget, jeg synes, der er sjovt. Ved at jeg kan udvikle mig hver dag. Lære de ting, jeg gerne vil lære hver dag. Være sammen med de mennesker, jeg gerne vil være sammen med hver dag. Men sådan et liv får du ikke bare forærende. Det kommer ikke bare dumpende ned i turbanen på dig. Uanset hvem du er, uanset hvordan du er født, så skal du stadigvæk finde ud af, hvad det er, der gør dig lykkelig hver dag. Og det er fuldstændig lige svært. Uanset hvor du kommer fra, eller hvem du er, eller hvem dine forældre er, eller hvem dine venner er. Det er svært at finde ud af, hvem du er, og hvad der gør dig glad. Men det er det, der er hele gamet. Lige snart du ved, hvem du er, og du tør at være tro mod den, du er, og lad være med at prøve på at være en person, som du tror, andre folk vil synes om. Men bare være den person, du er. Brug de egenskaber, du har, til at skabe dig et liv, som gør dig lykkelig. Det er gamet. Du kan aldrig nogensinde blive en anden person end den, du er. Du kan kun være dig selv. Det kan du aldrig lave om. Så du har et valg. Du kan vælge at bruge resten af livet på og ønske, at du havde været en anden. Og håbe på, at du er anderledes, kan blive anderledes, havde været anderledes. Men det kommer aldrig til at ske. Så du kan også vælge at acceptere den, du er. Og så grave dig ned i, hvem det er. Hvem du egentlig er. Hvad er du egentlig god til? Hvad kan du egentlig bidrage med her i verden? Og så gå all fucking in på det. Uanset om du ikke tror, der er en karriere i det. Uanset om det ikke er sejt at lave det, som du synes er sjovt. Det handler om dig for fanden. Det handler jo ikke om de andre. Det er dit liv. Det er kun dig, der skal leve det. Det er kun dig, der skal igennem det. Det er kun dig, der skal føle de følelser, du har hver dag i dit liv. Det er ikke andre mennesker. Og du kan ikke føle de følelser, andre mennesker har i deres liv. Du kan kun leve ud fra, hvem du selv er. Men du finder aldrig ud af, hvem du selv er, hvis du ikke prøver ting af. Hvis ikke du kommer ud af skide. Hvis ikke du kommer ud i situationer, hvor du er presset. Hvor du er bange. Hvor du er ked af det. Hvor du er udfordret. Du er nødt til at satse. Og være villig til at falde og slå dig hårdt. Og være villig til at blive ked af det. Fordi hvis du satser på det, som du er god til, og som du brænder for, så vil du få succes med det. Hvis du er ærlig over for dig selv, og du ved, hvem du er, hvad der vil gøre dig lykkelig, og du går all fucking in efter det, og du bløder, og du sveder, og du græder, og du knokler, så skal du nok få et godt og lykkeligt resultat ud af det i sidste ende. Men det tager tid.
Og det er tiden, der er det svære. Det svære er at gå hver dag og bløde og svede og græde og ikke kunne se resultatet endnu. Og heller ikke kunne se det i morgen. Og heller ikke kunne se det næste måned. Og heller ikke kunne se det om et år. Du er nødt til at have en hjernedødt stærk tro på, at det nok skal komme.